I dag er vi på vej ind til Michael fra Matcha Bar. Vi er her i en sidegade til Istedgade, og han skal vise mig, hvad det her matcha er. Jeg skal smage det. Jeg har aldrig smagt det. Det er noget te. Jeg ved, det er sundt. Fyldt med antioxidanter. Andet ved jeg ikke. Kom. Let me see you go. Hvor dejligt. Det er noget for mig. Tak. Prøv lige at fortælle mig lidt om, hvad det er. Hvad er det her? Vi har lavet det, man kalder en matcha bar. Altså en café, hvor vi kun serverer ting med grøn te, som så er matcha te. Så matcha er grøn te? Ja. Den matcha, jeg kører med, det er det, man kalder det allerbedste kvalitet. Det er en 5-stjernet matcha. Den kan maks tåle 70 grader. Men hvad er det, du siger med de der te-ceremonier i Japan? I Japan, der drikker man en skål. Ja. Og det gør man faktisk, fordi at de skåle, som de laver, eller de drikker af, det er faktisk tit nogle kunstnere, der har lavet det. Altså nogle familier, velhavende familier, der har fået nogle kunstnere til at lave nogle skåle til dem, så det er tit sådan noget 50. Og de har siddet og malet på dem og sådan noget, sikkert noget fint. Ja, vi har lavet alt muligt ud af japanske... Jeg skal lige spørge dig med. Yes. Det jeg gør her, det er, at jeg hælder vand i koppen først. Ja, almindelig kopvand. Ja, ikke vand fra hanen. Vi har rigtig dårligt vand i København, så det er kogt kildevand, hvis man kan sige det sådan. Men nu koger man jo ikke vandet til matcha, som jeg sagde til at starte på, maks 70 grader for ikke at dræbe antioxidanter. Så det har jeg lavet her, og brugt ganske almindelig kildevand fra Netto. Bagefter det, så tager jeg selvfølgelig et gram matcha i min ske her. Den kører jeg bare op sådan her, så har vi et gram. Så grunden til, at jeg tager det ud igennem en sil her, og det er jo fordi, vi bruger jo meget af de elektroniske pisker hernede. Og hvad er det for nogle? Det kommer jeg med lige om lidt. Og grunden til, at vi tager det ud igennem en sil, det er ligesom for at slå klumperne i stykker. Du kan se her, det indeholder en lille smule klumper. Jeg viser det lige her, så der også andre kan få det. Og det er simpelthen for, at så er det nemmere for mig at piske matcha. Så har vi i samarbejde med Menu fået udviklet sådan en matcha foamer her. Den ser sådan her ud. Så den kommer egentlig bare ned i skålen. Så kan du se. Sådan en er virkelig smart. Sådan en skal jeg have derhjemme, kan man. Så det gør egentlig arbejdet fuldstændig. Ja, for ellers så bruger man jo den her, ikke? Så bruger man en traditionel bambus whisker. Japansk pisker. Så laver man den her. Og det er der også nogle forbrugere, der helt klart gerne vil. Men man kan sige, men det er nemmere med den der. Det er nemmere med det her. Det her det er lidt mere en moderne måde at lave matcha på. Så er den jo egentlig klar, den her. Nå. Så gør vi lige sådan her, lige for at slå nogle bobler i stykker. Så er der serveret. Værsgo. Og jeg kan jo godt drikke den nu, fordi den ikke er så varm. 70 grader kan du drikke lige med det samme. Jeg glæder mig til at se, hvad du synes. Smagen. Den smager sådan lidt... Ja, hvordan kan man forklare det? Altså, jeg synes, at den smager sådan lidt spinatagtig, spirulina-agtig, et eller andet. Altså, på ingen måde dårligt, skal jeg lige sige. Virkelig godt, men sådan en... Jamen, det kan jeg jo ikke forklare. Nej. Det er svært at forklare smag, ikke? Jeg tror, at ordet, du leder efter, er sådan en umami-smag. Det er... Jamen, det er det ord, jeg leder efter. Jeg har set noget, som er billigere end det her. Hvorfor er det, at jeg hellere skulle købe det her? Ja, og det er fordi, lidt fordi, jeg kan prøve at vise dig lidt, hvad forskellen er på bio-matcha te og så andre produkter. Som jeg startede med at sige før, så er vi inde i den her rødvinskategori igen. Hvorfor er det, at en flaske koster 100, når du kan få 5 for 100? Det er sådan lidt der, vi er. Det te, som jeg har, jeg vil gerne have, at folk har den bedste smagsoplevelse overhovedet muligt. Så derfor bruger vi det, der hedder Ceremonial Grade. Ceremonial Grade kommer fra den sydligste ø i Japan, som hedder Kagoshima. Dernede, der vokser teen op i 1500 meters højde på, hvad kan man sige, bjergskroning. Der plukker de bladene, hvad kan man sige, i hænderne. Der er ikke nogen maskiner, der gør det her. Det er biodynamisk, og det er 100% økologisk. Så man kan sige, i og med, at vi har et subtropisk klima, vi har et jordbundsforhold og noget vand, som gør, at det hele bare går op i en større enhed.
man kan da se tydelig forskel, hva'? Så man kan altid se på matcha, hvad kvalitet det er. Så jo grønnere, jo bedre? Jo grønnere, jo bedre. Det her det er meget mere over i den brunlige farve. Ja, det kan jeg godt se. Så man kan sige, hvis man smager det her, så vil det slet ikke... det er slet ikke det samme? Nej, det vil slet ikke smage lige så godt overhovedet. Så det her det er faktisk, hvis man skal købe den billige variation, så er det simpelthen noget, man skal blande ned i noget andet. For ligesom det er ikke noget, man skal de steder drikke rent? Nej, det er det ikke. Nej. Man skal ikke nyde det, som jeg nyder den her. Det smager ikke så godt. Så man kan sige, hvis folk som skal, hvis de køber min matcha, så er det selvfølgelig altid god kvalitet, det er klart. Men hvis man ellers skal have nogle regler, så kan man sige, jamen altså, det skal komme fra Japan, ikke? Det er meget vigtigt. Alt, der kommer fra Kina, det skal man slet ikke røre ved, for de kan slet ikke finde ud af at lave matcha, især kvalitetsmatcha. Ikke noget med Kina? Nej. Ikke noget med 90-95 grader? Nej, så lav temperatur som muligt. Ja. Okay. Og jo dyre bedre. Nå, men nu har jeg jo smagt det. Ja. Skal jeg smage andet? Det synes jeg. Eller hvad? Jeg synes, du skal smage vores mest solgte produkt. Nu vil jeg bare lige garantere for, at det ikke sådan ser ryger sådan helt op under loftet koffeinmæssigt. Jeg kan mærke, at jeg allerede er blevet lidt hyper. Ja. Det er jo fordi en kombination af matcha og sådan godt fyldt siden af. Det er noget råd. Simpelthen noget råd i det råd. Ja, jeg ved det. Har jeg armet i den her mælkeskummer, Nespresso. Det der er godt ved de her Nespresso her, det er, at de bliver kun op til 68 grader. Og det kan vi godt lide, fordi jeg har allerede nu lært, at det må ikke komme over 70. Lige præcis. Så de er faktisk ret gode til det. Det vi egentlig gør her, det er, at vi varmer kun mælken. Det vil sige, at vi skummer den faktisk ikke. Okay. Derefter, ligesom vi gjorde før, så tager vi et... Hvorfor er det ikke mig, der prøver nu? Det kan du også godt. Eller hvad? Tør vi det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg tænker, du informerer mig undervejs. Ja. Skal jeg bare stå og gøre sådan lidt sådan her? Ja, måske lidt mere fart på. Måske lidt mere fart. Skal jeg røre det rundt, eller bare sådan fra siden? Det er lige meget. Du kører bare rundt. Sådan her, med flad. Okay. Så bruger du dine armmuskler lige til at presse det ned igen. Og der kan du mærke, da du sagde det, så fik jeg allerede tempoet lidt op. Ja. Og så skal jeg gøre sådan her, så jeg det gjorde før. Er du med mig hele vejen her? Men inden mælken den bliver kold, ikke? Ja, det gjorde jeg da helt forkert. Ja. Godt. Og den vil jeg gerne prøve. Det vil du gerne prøve. Ja, hvis jeg må. Det må du gerne. Så den sætter du bare dernede, så trykker du på knappen. Ja. Så trykker på knappen. Nu er det ikke sådan noget ligesom... Pas på med ikke at få den for tæt op til overfladen. Ja, det er ikke sådan noget, når man laver flødeskum, det her, vel? Nej. Ikke for tæt op til overfladen? Sådan der. Okay. Lige præcis. Det er faktisk lidt svært, kan jeg mærke. Alle formen til at slå i stykker. Så får man sådan en flot lag. Og så får jeg lige pynte det lidt. Så tager man lige lidt matcha i sin her. Nu giver du alle fiftene. Sådan der. Nu er det flot. Det er så lækkert. Jeg har aldrig set noget mere lækkert. Og vi er enige om, at jeg drikker det nu uden at brænde mig. Du drikker det uden at brænde dig, det lover jeg. Det dufter ikke noget sådan rigtigt. Ej, hvor smager det godt. Altså virkelig godt. Det er rigtig godt. Det er jo... Nej, vent lidt. Nogen vil betegne det som slik. Hold, jeg mener seriøst, det her, det er omkring 100 gange bedre end det andet. Hvor smager det godt. Det er en god dessert så faktisk, fordi man får egentlig tilfredsstillet lidt sin... Ja, det smager nærmest som is. Ja. Altså ikke som is, ja, det kan man ikke sige, fordi det var... Milkshake, ja, det er sådan noget. Altså man får faktisk tilfredsstillet lidt den der søde tand, uden at man skal... Det er jo den her, man skal have hver eftermiddag. Ja. Jeg vil simpelthen takke BookNI så meget, fordi du har tid til at fortælle dig om alt det her vildt spændende. Jeg glæder mig helt til at høre det. Og jeg kan sige, at jeg skal noget med hjem. Du skal noget med hjem? Ja. Og nu ved jeg godt, hvordan jeg laver det. Jeg garanterer ikke, at jeg ikke spiller og alt muligt andet, men om ikke andet ved jeg i hvert fald, hvordan jeg gør. Ja. Tusind tak. Selv tak. Farvel. Farvel. Tak for i dag. Selv tak. Tak for sød. Og så lidt. Vi har simpelthen fået en kæmpe pose med ting, og skal hjem og prøve at teste alt det her matcha på mig selv. Jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det. Det håber jeg. Jeg er i hvert fald blevet hooked. Det er en ting, der er helt sikkert. Og jeg kan anbefale det rigtig meget. Det smager virkelig godt. Så prøv.